Hej til YouTube, det er Børge her. Velkommen til den her video. Så er der sgu et nyt projekt, og ja, jeg har købt en campingvogn. Og grund til at lave sådan en voiceover, det er fordi, da jeg optog den her video her, der var jeg var sådan rimelig træt. Så jeg siger ikke så meget i videoen. Så det er derfor, men det er det nye projekt. Det første spørgsmål, jeg plejer at få, det er, om Hyundai'en må trække den her vogn. Ja. Hyundai'en må godt trække den her vogn. Det er fuldt ud lovligt. Ingen problemer. Det kan sagtens lade sig gøre. Sådan her ser den ud indvendigt. Og der er også et lille badeværelse i vognen. Uden toilet. Hvilket er fedt nok, fordi jeg gider ikke at bruge toilet i en vogn. Så der er også bare lidt gulvplads der. Det er jo selvfølgelig planen, at der skal gejles lidt. Så synes jeg altid, det kunne være sjovt at have sin egen campingvogn og lave nogle ting med. Det er så det, der er planen med den her. Så følg med i projektet. Det skal nok blive skideskægt. Og det skal nok blive godt.